selvom danske unge har flere muligheder end nogensinde før, er vi utilfredse som aldrig før. Trods verdens højeste SU er der ingen ende på studerendes krav om flere penge, når de altså ikke har travlt med at dyrke politisk korrekthed og lede efter racisme og seksisme i alt fra mexikanerhatte til højskolesang. Men jeg har fået nok. Jeg tror på oplysningstidens værdier. Flid, nysgerrighed, ytrings- og forskningsfrihed og på, at morgendagen bliver bedre end i går. Det vil jeg dette program overbevise både dig, mine gæster og hele Danmarks Ungdom Velkommen til Silles Sorte Skole. Hej og velkommen til det her afsnit af Silles Sorte Skole. I dag har vi besøg af dig, Søren Vilmos fra Weekendavisen, hvor du er journalist. Tak fordi du vil komme på besøg. I seneste udgave af Weekendavisen kan man læse en reportage under titlen Vidensproduktion, hvor at du fra en, konference har skrevet en, reportage. og, titlen for den her konference er, nu prøver jeg at læse op og se, om jeg kan få det rigtigt her, Koloniale slash raciale historier, nationale narrativer og transnational migration. I den her artikel der kan man blandt andet læse, hvordan en norsk akademiker Argumenterer for et lidt anderledes syn på blandt andet genopdragelsesrejser og, og argumenterer for, at det i stedet skal, skal ses som værende et et eventyr og, og mulighed for at, at få noget sikkerhed og, og lighed og nye muligheder for både børn og familie. Øhm, du rapporterer også fra en anden konference med, med titlen Statslig dannelse mellem racialisering og mulighederne for antiracistisk strategi hvor man blandt andet skal blive klogere for, for sådan en, på antiracistiske strategier i uddannelsessystemet, hvor der så har været nogle, nogle workshops også. Øhm, når man læser din, rapportage, reportage, så virker det grundlæggende som om, at du har været til en, en, en venstreorienteret konference, øhm, arrangeret af aktivister. Har du det? Altså, konferencen er, er, nogen, er afholdt af noget, der hedder Nordic Migration Research, det er øh, den største konference af sin art på, på sådan i Skandinavien. Det er sådan en overordnet ting, der finder sted. Og til altså, den her gang, der, der deltog over 550 forskellige forskere fra alle mulige nordisk-europæiske øh, lande. Øh, og nej, jeg tror ikke, at, det, at de selv mener, eller det er ikke meningen, der står ingen steder, at det er en en venstreorienteret konference. Det er en, det er en konference for folk, der forsker i migration. Øh, ja. Men altså, du har ret i, at når man har læst min artikel, så man nok tilbage og tænker, at øh, der nok ikke var super mange konservative eller, <laughs> eller ikke venstreorienterede, der deltog i den konference. Hvis de var der, så holdt de I, i hvert fald lav profil. Kan du prøve at beskrive det intellektuelle miljø, som, som prægede de her konferencer? Um, jeg vil sige, altså nu var temaet i år for den her, det var jo så også, du siger, sådan noget kolonial, øh, koloniale narrativer. Så altså det generelle indtryk, jeg sidder tilbage med, var, at det var um, meget sådan postkolonialistisk, øh, sådan øh, ja, poststrukturalistisk kritisk teori, som var, var udbredt. Altså sådan noget, man godt kan sige, er aktivistisk, fordi at øh, for eksempel feminisme var meget øh, fremtrædende teori ved den her konference i flere forskellige øh, steder, hvor, altså det var ikke hos alle, men jeg stødte på det flere steder, og der er det med intersektionel feminisme, at det jo både er en hvad kan man sige, videnskabelig teori, men det er jo også en aktivistisk altså samlebetegnelse for venstreorienteret feminisme. Ikke? Så det var, det var svært helt at se, for, øh, se forskel på, altså hvornår er det her altså, rent politiske øh, ja, aktivisme, og hvornår er det forskning, vi har med at gøre. Ikke? Jeg havde i hvert fald det svært ved at se, hvornår det ene sluttede, og det andet startede. I artiklen der stiller du blandt andet spørgsmålet om udlændinge og integrationsforskere har svært ved at skælne aktivisme fra politik. Har de det? Altså, øh, ja, det virker ikke som om, altså, at der bliver skældnet. Altså, det virker ikke som om, at der er nogen, øh, i hvert fald noget, at det bliver udtalt, at der er, en, øh, at der, der er mellem forskning og politik, øh, eller at man skal holde sine politiske holdninger, altså udstrækt med eller lade dem være derhjemme, når man er forsker. Det, der virker det mere til at, øhm, at man ser det som to sider af samme sag. Det var i hvert fald. Altså til flere af de der talere der var der til konferencen, der blev det i hvert fald sagt meget klart. Altså at, at, man, at, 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 at den sidste taler der var der, han sagde overret, at at det ikke var nok med uddannelse. Altså det eneste der betyder noget det er, hvis man ligesom kan skabe politisk forandring med det. Ikke? At der vil jeg så sige, at det synes jeg lyder ret politisk, hvis jeg skal. Det virker lidt som om, at deltagerne til den her konference er en smule afkoblet fra den debat om udlænding og integration, der ellers foregår i, i Skandinavien. Er det et indtryk, at det er sådan, det er? Altså, jeg vil sige, det er at sige, at de er afkoblet. Det, det, indtryk, man får, når man er med til sådan en konference, er snarere, at de ser sig selv i modsætning til den. Altså, de ser sig selv som nogen, der skal dekonstruere pille, pille den offentlige debat fra hinanden, og vise, at den på en eller anden måde indgår i et racistisk øh, system. Så, så, øh, som, så på, de, på den måde er de afkoblet i og med, at de, ikke, de deltager ikke i debatten, som resten af folket gør. De ser debatten som, hvad kan man sige, en viderefør, sådan noget, noget politisk magt, som det ligesom er deres job som forskere, netop er at afsløre eller ja, at analysere og, og pille for hinanden. Du har selv en, en akademisk baggrund fra blandt andet religionsvidenskab og statskundskab og, og D.I.S. Er den her aktivistiske tilgang til forskning noget, som du har oplevet før, eller noget, som du kan, kan genkende fra, fra din tid i, i universitetsverdenen? Altså, jeg har oplevet det, fra at jeg startede på universitetet. Jeg startede på universitetet i 2001 på religionsvidenskab, øh, hvor jeg læste en bachelorgrad. Og dengang var instituttet enormt politiseret. Altså, der var der jo der havde vi sådan en fejde mellem dengang var det en, en forsker der hed Michael Rostein og så, som var en religionshistoriker og så havde vi Carsten Breengård som var kristendomshistoriker og de lå i offentlig krig. Altså det var faktisk enorm underholdning. Men det der var sjovt på den der konflikt kan jeg huske det var at, at når det kom til sådan noget man kan sige holdningsspørgsmål, politiske holdningsspørgsmål, så synes jeg egentlig at Michael Rostein der ham, altså, han virkede både sådan sjov og sympatisk og, og det, han mente politisk, det var jeg i hvert fald dengang meget enig med. Og så var der Carsten Brengård, som var enormt reaktionær, meget højrentet og intolerant, han kunne være sådan en, der som øh, til eksamener var han kendt for at få folk til at græde og sådan noget. Men det så, altså, han, han var sådan at åben, åbenlyst den onde, og Mikael Rostean var den gode. Men så, som, altså, da jeg så endelig altså, havde timer med dem, så fandt jeg bare ud af, at det var i Carsten Brengårds fordrag, der lærte jeg noget. Altså, der lærte jeg om de trinitariske stridigheder, altså 300 års udvikling der. Uh, mens man tog noter til, at man fik krampe i fingrene. Michael Rosteins timer, der kan jeg bare huske, at jeg følte, at jeg blev sådan dummere. Altså, jeg, kom ud med mindre viden, end jeg kom ind med, fordi det netop var sådan pillet lidt fra hinanden. Og, altså, der var ikke rigtig noget. Uh, så allerede der, der lagde jeg i hvert fald mærke til, at der virkede som om, at der var, at der var meget mindre... Der var jeg ikke meget kortere vej fra politik til forskning, end jeg havde troet, inden jeg startede på universitetet. Og så kom jeg på statsundskab. Statsundskab synes jeg ikke, det var lige så slemt. Der synes jeg netop, at det var mere sådan, at det var mere pluralistisk, og der var også dårlige forskere der. Men det var ikke sådan super politiseret. Men så da jeg så kom senere, var studenter med hjælp på DIS, der var det, der var jeg først sådan rigtig lagde mærke til, at hvor hurtigt sådan nogle forskermiljøer kan skabe sådan en konsensuskultur, altså hvor alle ligesom mener det samme, og tænker på den samme måde, sådan så at man, at, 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 man ser sig lidt som en modsætning særligt til medierne som man, og, og politikerne og befolkningen. Det er de tre, man ofte ved. Men, altså, den, den ene er dummere end den anden. Altså, politikerne er dumme, medierne er, er dummere, og befolkningen er dummest eller, eller andet. Det var i hvert fald, sådan, jeg mærkede, stemningen var. Og den synes jeg bare ofte går igen, når man øh, så, øh, deltager i de her forsker ting, At, man, at der er sådan en mistro, altså en mistro til medierne især. Ikke? Man mener, at medierne kan man slet ikke stå på. Altså, de er ude på noget, og de er dybt usaglige. Og politikerne er endnu værre, ikke? fordi de har jo bare alle mulige luskede dagsordninger. Og befolkningen, den, den taler man så ikke helt så meget om, men det virker ikke rigtig really, som om, at, at den har, har så meget at byde på ellers. Og så, altså, så, så virker det meget som om, at der er dele af forskningsverdenen, hurtigt kan se sig selv som i opposition til resten af samfundet. Og det er så der, man så kan udvikle de her miljøer, der kan virke enormt absurde eller mærkelige, hvis man beskriver dem i en reportage, som jeg gør her. Til den her konference, var der så slet ikke nogen oplæg, som hvad kan man sige, var mere kritiske over for, for blandt andet social kontrol eller æresvold, terrorisme? Eller var det udelukkende de her hvad kan man sige, mere øhm, positive tilgang, eller i hvert fald øh, tilgang, som kritiserede det politiske og ikke så meget øh, begreberne i sig selv? Altså programmet til konferencen fyldte 411 sider, og der var 54 workshops og hundredvis af abstracts til de papers, der skulle fremlægges. Og jeg har ikke læst alt igennem, det kan jeg godt sige, men jeg har søgt, altså i dokumentet, ikke? jeg søgte for eksempel på Social ikke? der var kun et hit. Ikke? Og det var så en enkelt abstract øh, i en workshop, der handlede om, øh, jeg mener, det handlede om øh, sådan, noget med, altså, det var sådan noget med mediediskurser om muslimer, ikke? altså hvordan eller offentlig diskurs om muslimer. Det handler grundlæggende om, hvordan at muslimer bliver diskrimineret i den offentlige debat, og hvilken effekt det har. Ikke? Og så der i lå der så en abstract, som du så læste lidt op af før, til en kommende phd projekt eller et phd projekt om udarbejdelse i Norge, som netop handler om sådan et andet syn på genopdragelsesrejser, at det måske faktisk kunne være en god ting og sådan noget. Jeg, kunne ikke, jeg, har ikke fundet noget, der handler om de andre emner. nej, det har jeg ikke. men man kan sige, hvis, de, hvis, man skal forsvare konferencen, så handler den jo også om sådan noget kolonialitet. Ikke? Altså, det er jo sådan set det, der er dens tema. Men det virker altså lidt som om, at, der man stadig var velkommen til at dukke op med, hvad man nu havde. Øh, men der var ikke nogen... Altså, det handlede, mest af det handlede om... Og det synes jeg meget, forskning gør. Det handler ikke så meget om hvad man kan sige, selve emnet. Det handler mere om, hvordan folk snakker om emnet. Og så forsker man i, hvordan andre snakker om emnet. Giver det mening? Det giver. altså, så det er sådan en snak om, om andre folks snak. Ikke? Altså, som, altså, det sjældne selve altså, subjektet, øh, man, man undersøger. Du kobler den her aktivistiske profil, som blev vist på, på konferencen, sammen med, at vores udenrigsminister Mathias S. for nylig har skråttet den her øh, rapport Magt og Mulighed fra, fra to RUG-forskere. Kan du prøve at forklare den kobling? Jamen, altså, Det var jo ligesom det, der var anledningen til, at jeg var der. Ikke? <tryk> ja, fordi der var jo et eller andet, der gik, der gik galt med, med den der rapport. Altså tilbage i 2016, så afsætter politikerne 2 millioner kroner til, at forskere kan øh, praksis, altså anvendelsesorienteret, øh, praksis, anvendelsesorienteret forskning, som skal komme ud til praktikere. Ikke? Det vil sige, de vil gerne have nogle forskere, der undersøger social kontrol, sådan så, social, øh, altså så socialrådgivere og pædagoger og sygeplejersker og lærere og hvem der nu ellers er øh, i nær kontakt med, med, med de her unge, kan bruge det til noget. Ikke? Basically, det er det, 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 de vil have. Så ender pengene så på RUK, øh, og så de her forskere, når så frem laver så en rapport, som altså, politikere politikerne må kassere, fordi den ikke kan bruge til noget. Ikke? Så der er jo et eller andet, der er gået galt her. Ikke? Altså, der er jo tydeligvis øh, et, et eller andet i forhold mellem politik, politikerne og og, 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 migrationsforskerne, der ikke fungerer. Ikke? Så, så, derfor, det er derfor, jeg, jeg, jeg tog til konferencen. Ikke? Det var ligesom for at se, altså, øhm, også fordi at debatten efter hele den her rapport, den gik på for eksempel, jeg ved ikke om der var faktisk, for eksempel lektor i religionshistorie faktisk, Tim Jensen fra Syddansk Universitet. Han var ude i forsker nyt som er et tidsskrift, og sige, at det øhm, gik politikernes skyld. Ikke? Det er politikerne, der politiserer al forskning i islam og, og muslimer. Ikke? Det sagde han, det var simpelthen politikernes skyld. Ikke? Og nu har jeg jo begrænset plads i min artikel, så jeg kunne ikke referere alt det, men det var faktisk især det, jeg var interesseret i. Altså var det, Er det nu også politikerne skyld? Er det politikerne, der er skyldige, at den her forskning er politiseret? Og når jeg så dukker op til den her konference, og når jeg efter har været der, så må jeg sige, det virker også som om, at forskerne selv øhm, har en del af skylden, vil jeg sige. Øhm, I forhold til, at den her Forskning og den, sådan, det, politikerne mener, er så langt fra hinanden. Er det måske udtryk for en, en, en berøringsangst, måske mest i forskningsverdenen over for, for, for man kan sige, social kontrol og, øh, og integrationsudformninger? Øh, det tror jeg, man vil afvise. Altså, der vil man simpelthen sige, at øh, det tror jeg ikke. Jeg tror simpelthen, eller det kan man jo godt påstå, at det er. Jeg tror simpelthen, at det er de, de teorier, som de abonnerer på, gør, at, at, man, at, at man kigger på mediediskurs, og man kigger på politikernes diskurs og hvordan øh, magten kommer ovenfra og ned om, så man sige. Altså magt, der eksisterer nede blandt minoriteter. Og de, altså, det har man ikke blik for, fordi de teorier, man bruger, åbner ikke rigtig, så vidt jeg kan se fra det perspektiv. Det der med, at du kan have en, som på papiret er en taber, ikke? altså han er måske arbejdsløs, han, han bor i et belastet boligområde osv., sådan en person kan man ikke, ifølge de her teorier, han har ikke magt. Eller? Men det kan jo godt være, at han alligevel er patriark i en eller anden familie, hvor han kan udøve alt muligt social kontrol, eller han er imam i den lokale. Altså, der er, alt mulige, der er noget magt her, som, som ens teorier, man på en måde har udelukket for, øh, for udgangspunktet af, tænker jeg, at det kan være en forklaring. Øhm, og så er det, det er, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Det kan godt være, at der er en berøringsangst, eller også er der bare en ideologisk, teoretisk overbevisning om, at det her, det, findes ikke, eller det er ikke en ting, eller det er i hvert fald ikke noget, som det er ikke forskningsrolle at afdække det her, hvis det findes. Jeg ved det ikke. Øhm, men jeg, jeg har ikke lyst til at sige, at de bare berører i så det synes jeg er sådan motivspekulerende. Men jeg kan da undre mig over, hvorfor de ikke synes, det er interessant. Altså, hvis jeg, jeg synes jo også, at indvandring og integration er enormt interessant Og derfor synes jeg også, at emner som social kontrol er spændende. Og øhm, hvis man bevæger sig lidt i sådan nogle indvandrermiljøer, altså for folk, som er som har gjort op med socialkontoret. Altså, det fylder jo enormt meget, ikke? Altså, det her emne. det, kan bare, ja, det undrer mig bare, at det, at det ikke, at det sådan vækker nysgerrighed. I forhold til, til, mange af de teorier, som vi har, har siddet og talt om, og som du måske sige, kritiserer en smule, kan man, kan man, sige, at de måske ikke hvad man sige, er så, så, slemme for forskningsverdenen generelt, for, for, for den forskning, der bliver lavet? fordi det jo igen bare er teorier, Er det er et problem, at man, man forsker ud fra de teorier, øh, måske især i forhold til, til og integration? Mm, jamen det synes jeg jo egentlig ikke. Altså jeg, synes, at jeg vil ikke sige, at man skal bruge bestemte teorier, når man forsker. Jeg kan måske bare bekymre mig, når, når, når jeg dukker op til sådan en konference, og så virker det som om, at, det, at det er, der er kun det her. Altså der er kun et blik, ikke? og det er den her type teoretisk blik. Der er ikke andre. og hvis du har en... en hvor der kun er en teori, der gælder, ikke, og så mindre det er sådan virkelig sådan en virkelig solid naturvidenskabelig teori, som er blevet bekræftet gennem altså virkelig grundige, metodiske studier igen og igen, ikke? som evolutionsteorien eller andre, Jamen, så, så er det jo et problem, i, hvis du kun har en, og endda en meget sådan normativ, sådan politisk teoriapparat, du bruger, altså så, så, så får du ikke den pluralisme og den åbne, sådan kritiske debat, som jeg bør være i forskningsverdenen. Man kan sige, noget af det der, det er, nu har jeg været til en flere konferencer om racisme, og noget, der slår mig hver gang, det er, øh, jeg har endnu ikke stødt på et abstract til nogle af de her konferencer, hvor der er nogen, der har let efter noget racisme og ikke fundet det. Altså, har aldrig, ved, jeg har aldrig fundet en abstract endnu, hvor der er nogen, der har set, nu kigger jeg lige på den her mediediskurs, og så finder ud af, at der er faktisk ikke noget racialisering på spil. Den er, den, er, den er god nok, den er, den er, er frikendt. Der er altid, altså det, det er som om, at, at, man finder det, man, øh, man leder efter. Ikke? Altså hvis, at som om te, teorierne øh, producerer deres egne konklusioner på en eller anden måde, som, som det så er forskernes øh, job, ligesom at smide noget empiri ind i, i, processen, men ikke, altså, men, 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 altså, konklusionen ligger der sådan set allerede på forhånd, virker det så. Øhm, I forhold til mange af de, øh, hvad må man siger, abstracts og workshops, du har sagt, der har været om blandt social kontrol, og hvor man har kritiseret mere medier og politikere øh, hvad man siger, diskurs vedrørende det her øh, mere end, end fænomenet af sig selv. Er der ikke noget øh, nu vil jeg sige hyggelig i, at man både går, hvad man siger, har et, et, et feministisk øh, teoretisk indgangsvinkel til, til ting, men samtidig ikke vil for eksempel beskytte kvinders rettigheder i institutionsdebatten? Ja, så øh, det kan man jo det vil være ret oplagt, altså det men det må du spørge dem om. Altså, jeg vil, jeg vil altså åbenbart, åbenlyst, eller at sige, at man åbenlyst godt kan være feminist og kritisere øh, social kontrol i indvandrermiljøer. Det alle indvandrerkvinder, jeg kender, der er feminister, gør i hvert fald det. Og jeg tænker ikke, at de ikke er feminister. Så, øh. men øh, jo, altså, man, man, i virkeligheden burde man på et feministisk teori være oplagt at bruge, når man øh, studerer social kontrol i minoritetsmiljøer. Øh. jeg ja, mener ikke, at intersektionel feminisme automatisk betyder, at der bør lede til den Konklusion, at man kun sidder og kigger på, at medierne er onde og, og politikerne. Altså, hvis man mener, at, at der er en sammenhæng mellem, øhm, altså, at vejen mod lighed er forskellig afhængig af ens kan man sige, etnicitet og køn osv., og så, så er det jo også oplagt, at social kontrol kan være en af de barriere, der er på den vej. Og den er man netop udsat for, hvis man er en brun kvinde og ikke som en hvid kvinde i samme grad. Og, altså, det burde egentlig... Altså, teorien burde egentlig fører til, at man også kritiserede og, og kiggede på social kontrol. Men af en eller anden grund, så har man, er virket virker at man har en meget indimensionel opfattelse af magt. At magt kun kan komme fra magthaverne, som altid er politikerne og medierne, og, det, og, og staten, og, og, dem, der arbejder for staten. Men ikke sådan noget uformel magt, der finder sted ude i sociale boligområder, eller i familier, eller ja. um... Det virker lidt som om, at der er en, en, en ganske stor påvirkning af de identitetspolitiske strømninger, man blandt andet har set fra USA på mange af de konferencer. Nu er det jo, nu er vi sidder og taler om en enkelt konference, du har været til, men det er jo ikke det, den eneste som øh, forskningskonference, du har deltaget i og skrevet reportage om, hvor at, at hvad kan man sige, vinklen har været meget, øh, jeg vil sige venstreorienteret, men man kan også sige postkolonial, øh, intersektionelt øh, feministisk. Øh, er det, er det, noget, du ser som del af en større tendens i den her identitetspolitiske strømning for USA, eller er det noget, som også stammer fra, fra Skandinavien? <hømmen> altså, jeg har jo lavet de her konferencer siden 2015, også før der var alt sådan noget, altså virkelig kom gang i det der identitetspolitiske. Og jeg har jo været på universitetet i nullerne. Altså, mange af de her ting eksisterede også før, og det er også blevet kritiseret før men der var det måske bare en lidt anden form. Men det der med, at man inden for for eksempel antropologi og også øh, altså i andre altså studier, altså alle studier, hvor man ligesom forsker i minoriteter, har der været en lidt en tendens til, at, at forskerne tænker, at, at de holder med minoriteterne, ikke? Og, og, de skal forsvare dem. Og, det, og de ligesom synes, det er synd for, for minoriteterne. Jeg kunne huske, da jeg gik læse på religionsvidenskab, der plejede at joke med, at her på studiet, der synes alle, det er synd for islam. Ikke? Altså, det var ligesom... Sådan var det bare, ikke? Øhm, og så, det, men det, så alt det der, jeg synes, man skal huske, at det var der. Sådan var det også inden identitetspolitikken kom. Man har bare fundet, nu har man bare et nyt begrebsapparat. Nu er det nogle nye ord, man bruger, og nu er det nogle nye teorier. Øh, da jeg gik på universitetet, så var det altid øh, Foucault, man henviste til. Ikke? Han er ikke lige så, I dag er det så kæmper øh, som Kimberly Crenshaw, hende der var, var ophavskvinden til, til feminisme, man henviser til. Ikke? Men, altså, man, men det er lidt det samme, man bruger dem til. Ikke? Det er jo til at kritisere magthaverne og holde med, minoriteten, ikke? Øhm, hvis vi skal prøve at, inden vi runder af her, at tage det op på et, et, lidt, sådan, et, et, et lidt højere perspektiv. Hvordan ser du det her øh, udvikle sig fremadrettet, og er det i orden, eller har det konsekvenser for, for vores samfund og forskningssamfundet generelt fremadrettet? Altså, jeg tror, det har jo allerede den konsekvens, jo, at politikerne jo ikke, øh, har indset, at de kan ikke bruge migrationsforskere til noget. Altså, de kommer ikke til at bede dem igen. De kommer ikke til at give dem 2 millioner og sige, skriv en rapport. Altså, det kommer jo ikke til at ske igen. og det ved jeg, det, det tror jeg så for forskerhold, man måske er lidt ligeglad med, fordi man alligevel tænker, at politikerne, de skal ikke blande sig i vores arbejde, og de skal bare holde sig væk og sådan noget. Men altså, på lidt længere sigt kan det også bare have den konsekvens, at, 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 at hvis, hvis, Altså, jeg mener, der er jo en, der er jo en uformel social kontrakt i samfundet mellem befolkningen, staten og, og, og forsker, miljøet, der hedder, at du må gerne forske frit, og så kan du nok med at blande sig i det, og, du må også gerne beskæftige dig med obskure emner, som de fleste ikke forstår. Så længe det, du laver, det er et ordentligt stykke arbejde, ikke? og så længe det ikke er sådan noget rent politisk aktivisme, øh, som du burde lave i din fritid. Men, altså, men hvis du overskrider den, den del af kontrakten, ikke? Som, som forsker, hvis forskermiljøet gør det, jamen så begynder resten, så begynder jo, så er den ophævet jo, ikke? så vil politikerne og befolkningen ikke længere tænke, at du bare skal have lov til at sidde i fred. Så vil de jo begynde at blande sig, begynde at kræve styring og politisk regulering. At mit indtryk er, at forskere ikke forstår det her. Altså, jeg tror, de fleste har et eller andet indtryk af, at hvis politikerne begynder at diskutere, at, at folk forsker forkert, så bliver de enormt defensiv øhm, defensive. Og det vil simpelthen sige, at se, at politikerne, de tror forskningsfriheden, og øhm, de ødelægger armslængende principper, og de vil ikke selv tænke, at der også, skal en, en, altså, at der også forskningsfriheden også afhænger af deres sig, hvordan de håndterer den, øhm, og at der også burde være en armstændingsprincipe mellem forsker og politik, ikke? til en vis grad i hvert fald. Jeg siger ikke, at forskning ikke må være politisk, det, det mener jeg egentlig slet ikke, at det skal være sådan, men jeg siger bare, så en konsekvens kunne være, at, øh, ja, at du begynder at se at politikere gøre det samme, som vi ser sker i Frankrig nu, hvor der lige nu er en stor debat om det, der hedder øh, så gauchisme tror, man kalder det, altså sådan en en, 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 uformel alliance mellem venstrefløjen og islam, som hersker på universiteterne. Ikke? Øhm, altså, hvor, som egentlig mest består i, at man fra miljø, er, så simpelthen bare ignorerer islam og ignorerer, hvad der er af problematiske forhold i muslimske minoriteter. Ikke? Så det er en form for ja, en alliance mellem venstrefløjen og islam, som hører sted på hører til på universiteterne. Det, det, er allerede, kan man sige, begynder... Det er en stor, rigtig stor debat lige nu i Frankrig, og det kan også være, at den kommer, kommer herhjemme, ikke? Øhm, indtil videre så har den, ene, har man, har, har den eneste reaktion, jeg har set fra forskningsverdenen i Frankrig været igen den samme. Det der med at politikerne, de skal ikke blande sig i vores arbejde. Men jeg tror man skal passe på for forskermiljøet at tage det for givet. Øhm, den frihed man har, altså den er jo også afhængig af hvad man selv leverer. Og jeg ved ikke, jeg tror egentlig også godt man kan slippe af med at være rimelig politisk og aktivistisk, hvis bare man laver virkelig god forskning. Altså sådan noget, altså, som faktisk, man kan tage op og bruge sådan noget, og man kan se fornuften i, og folk kan se, okay det er faktisk godt arbejde. Men hvis det ikke er det, altså hvis det er bare virker, som om man sidder og skriver fristile og, og, og reproducerer nogle halvbagte politiske overvejelser, jamen så, så vil skatteyderne og politikerne tænke, hvorfor skal vi betale for det? Og med de ord tror jeg, at vi vil runde af. Tusind tak, fordi du kom, Søren. Og tusind tak, fordi I så med.